Oh, det er en god aflevering i dybden op mod Pukki. Måske han kan score her allerede i kampens første minut. Teemu Pukki i sidenettet. Nu skal vi se Emil Berggren her, for den lagt godt på tværs. Piri med en vigtig fod, og så antipas! Sniger sig ud om stolpen. Farlig mulighed til Hobro. Det er slået af Martin Thomsen i forreste område. Ligger godt! Og en stolpe i vejen for en Hobro-scoring. Hvor Brøndby er blevet bedre, som Hellerne er gået frem. Det her, det er godt indlæg mod Pukki. Og så der en mand der. Oj, oj, oj. Og måske en forklaring på, at han ikke har lavet ret mange mål de seneste par år, Johan Almanda. Det er godt slået, det der, Martin Thomsen. Og der er scoring for Hobro. 1-0 til Hobro. Justesen forlænger. Og så er det Emil Berggren, tror jeg, Sørme. Jeg er vanvittigt glad på hans vegne. Og virkelig haft arbejdet som en hest i lang, lang tid på Hobro-holdet, uden at få scoringsmæssigt udbytte ud af det. Og her har han så det lange ben, der bliver sat det rigtige sted. Og et langt indkast fra Tjørnelund. Åh, nu er Hobro-scoring! Og ny scoring af Emil Berggren, 2-0! Det er et Hobro-hold, som er ved at være nede i en 6, som ikke har gjort det specielt godt i den sidste periode. Og så en kraftpræstation indtil videre i dag. Og så igen, det er næsten utænkeligt, at Emil Berggren sådan set laver de to første mål for Hobro. Netop i denne her kamp, og inden for en så kort periode, inden for de sidste 5 minutter. Nørgaard, første aktion for ham, og den er god! God afslutning fra Christian Nørgaard, og det havde været noget af en entré. Berggren erobrer den for Dumicic, frispark. Berggren ind mod Hladeskis mål. Stadig Berggren skal lave hat-trick. Det skal han ikke, men heller ikke på returen for Rasmus Løgen Christensen. Fint at følge. Altid arbejde sammen med Mads Vilsum på jagt efter 8. sæsonscoring. Stadig Vilsum, han gør det! 3-0 for Hobro, og så skal det love for, at de sender Brøndby efter trykkeligt på plads. Så er den lukket og slået, og det ser her. Sætter Dumings, tror jeg det er, og sparker den så vanvittigt sikkert ind. Flat ved den lange stolpe. Virkelig en god aktion af Mads Vilsum, der er delt topscorer i Superligaen nu. Yeah.